Hej til YouTube. Det er en video, der kommer ud på DGD Production, fordi at alle dem, der spørger om introen lige pt. Hvis jeg ikke svarer, eller hvis der nu kommer et eller andet underligt svar som nej, eller et eller andet, så er det fordi, at mit Sony Vegas, det er fucket op, når jeg zoomer ind på teksten. Altså, jeg kan selvfølgelig også sådan gøre sådan lidt, men altså, jeg vil ikke komme til at lave så mange introer, hvis jeg ikke lige får det fikset her på et tidspunkt her. Men jeg ved ikke, hvad jeg gør, så jeg prøver at kontakte Invade og sådan lidt rundt. Men de har ikke lige svaret tilbage endnu, så. Men jeg håber bare, at det får løst sig på et tidspunkt. Ellers så må jeg altså bare bruge Movie Maker til at zoome ind. Jeg kan stadigvæk godt bruge sådan Vegas, det er bare det der med at zoome ind. Så jeg kunne lave en intro som den her. Det er ikke... Jo, altså... Ja. Men jeg laver stadig meget gerne introer. Har jeg faktisk besluttet mig for. I skal bare... Altså, I skal bare ikke regne med, at I får sådan nogle, hvor man zoomer ind og sådan noget. Nogle gør måske, men så skal jeg til at gå ind i Movie og alle mulige shit. Så måske ikke. Og nu, så er det bare det der sådan lidt, sådan lidt sløret, når der skulle komme et zoom. Så men det var alt. YouTube. Prøv at være inde ud af DGD Production.